Malte, der er altså sket noget. Ja, jeg har brugt... Ja. Nej, det er ikke kamera. Hvad er der sket med mit kamera? Helt seriøst. Pia, hvad er der sket med mit kamera? Ej, jeg kan ikke lige sige det. Det er virkelig... Pia, prøv, hvis det går et stykke, så skal du købe nyt til mig. Og jeg mener det. Ja, det kan ikke tænde, Malte. Det ved, hvad der er sket. Det kan ikke tænde. Og det er fordi, vi tabte på gulvet, og det er bare ikke tænde. Det er rigtigt. Pia, prøv at høre, hvis det... Nå, men prøv lige at kigge helt seriøst. Også dig, Emilie. Fordi jeg ved faktisk helt seriøst, jeg ved ikke om det er det, men jeg tror faktisk, du er den, der er mindst til det, så ved. Hvis det er gået et stykke, så skylder jeg en ny reparation til. Okay, vi har givet 6.500 for det her. Selvfølgelig. Og det mener jeg 100%, det gør jeg. Ja. Fordi jeg er så glad for det her kamera. Ja. Og jeg skal have det med til Sarajevo. Hvor er du brundet, Malte? Ja, Malte, det er gået stykke. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre med det. Det virker i hvert fald. Ej, Malte, det må du altså virkelig undskylde. Ja, men jeg ved godt, at I har gjort det med vilje. Altså, hvis det går i stykker, jeg tvivler virkelig meget på, at det går i stykker. Men altså, det virker ikke. Man kan ikke til det. Det kan til mig. Ja. Altså, det var også sådan, at det gør. Ja, det koster 6.500. Altså, det var jer, der tabte. Jeg gider ikke betale de penge. Ej, det var ikke kun. Men undskyld mig lige sådan, hvorfor, når jeg gensætter gang har bedt jer om, hver gang I har min kamera på at holde det sådan her, hvorfor gør I det så ikke? Det ved jeg ikke. Jeg mener det helt seriøst, Pia. Hvis det går i stykker, og jeg mener det seriøst. Jeg plejer ikke at sige sådan, at man skal betale tilbage. Men det er den pris, nej.